Når I har skift sådan midt på dagen, så overlap lige hinanden med sådan 5 minutter og sæt hinanden ind i, hvad I skal og sådan noget, så der ikke lige står nogen, der ikke ved, hvad de skal. Det vil bare være super, hvis vi gør det. Hvis der ikke er flere spørgsmål, så må I have en god dag, og husk at have humøret højt hele dagen. At Breining Boarding School, we students learn to make projects so that we can take control over our everyday life and carry out the dreams for our future. We learn to make projects as a combination between practice and theory. Our practice is real projects, such as planning the school excursion abroad or the most important marketing day. And our theory is, for instance, about how to generate new ideas and organize a project group. At Breining Boarding School, every project is divided into 4 phases: ideas, planning, launch and evaluation. Det, som vi skal starte med at gennemgå af projektværktøj, og som vi skal lave nu her kort tid efter, det er det, der hedder en interessentanalyse. Hvem kan have en interesse i det her projekt? Og dem skal man nogle gange tage højde for. Fordi nogle af dem kan komme til at ende med at spænde ben for jer i et projekt, hvis I rent faktisk ikke har taget højde for dem og måske kommunikeret noget ud til dem. Fordi så sidder de tilbage og føler sig lidt og tænker, jeg ved ingenting om det her. Ja, og så føler de sig ikke en del af det. Just after the school year began, we realized that especially a well-made plan is the necessary basis for success. Du skal vælge 3, der skal være nede i wheelrummet, og 3, der skal være oppe i kontoret. Er 3 ikke lidt i wheelrummet? Så skal der være 2 og 2. Vi ligger nogle gange bare 2 og så film, ikke? Det er... Du skal tænke på så 2 nede i wheelrummet og 2 op til... Ja. Vi står for indendørsaktiviteter, såsom måske dia-show i et lokale, og noget perler eller noget kreativt, og noget billedanimasjon. Vi har fuldstændig styr på det nu, også med tidspunkter. Det har vi har tjek på det hele. Nu mangler vi bare at få det afklaret sådan lidt, tror jeg, med hvad de hedder, dem som har styr på tiderne. The right coordination can be a tricky thing when many people are involved, and they work with different parts of the project. Okay, Rasmus, hvad er problemet med det, vi har lavet? Altså, jeg har ikke afleveret noget, så jeg vil ikke i princippet lavet noget. Okay, vi skulle have afleveret den der tidsplan, eller hvad? Jeg tror her indtil ikke lige her har vi en, der er rigtig. Men det er fordi, vi forstår ikke, hvordan kan vi aflevere den? Vi skal jo ikke bruge nogle lokaler. Jo, I skal jo for eksempel have lavet en tavle, hvor der er information på. Det er jo jer, der skal lave den i gruppen. I skal jo sådan få nogen til at lave den for jer. Vi har fuldstændig misforstået. Vi har siddet og lavet de der 2 tavler, og vi har lavet sådan, du ved, planer over, hvor de forskellige lokaler er henne. Men hvordan har I lavet dem? Fordi jeg har jo ikke fået den der endnu med lokaler. Jo, vi har gået op og hørt alle, hvor de havde deres forskellige ting. Men det er jo ikke bestemt endnu, hvor de skal være henne, fordi der er jo nogen, der gerne vil have det sammen. Er det ikke bestemt? Nej, det er den her, vi skal lave det med. Det er simpelthen ikke bestemt. Okay, det gjorde lidt i kludder så. Men bare roligt, den er kun skrevet med blyant og sådan noget, så det er til at viske ud. Ja. Og den er ikke færdig. Okay. Så vi har lavet, I ved, brochurer, der skal udleveres ved bilerne, hvor der står, der må ikke ryges herinde, og der står de... Okay, nu går det hele faktisk i kage. Det er fordi der står faktisk også, hvor alle tingene de foregår henne. By the end of the year, we receive an official certificate. We are now project group leaders. By then, we will have made a lot of great projects, but also some quite poor ones. Working that way is learning by doing. It's important not only to succeed, but also to fail every now and then. It's not enough to learn the theoretical tools. Knowledge has to be tested in practice, and our teachers give us the possibility for both. No project is a project without the launching phase. At some point, we have to see if the ideas can be carried out in the real world, and if our planning works. Der er nogen, der er syge, eller har fundet det. Det er jeg fundet ud af. Vi har lavet 2 lister, for at gøre det nemmere for de andre. Vi har lavet en søndagsliste, vi havde også en om lørdag, hvor man kan gå ind og finde sit navn ned igennem. Så kan man se, hvad man skal lave, og hvem der er ansvarlig. Det er morgen. I er klar? Vi skal have en samling. Det går jo som det skal.
After launching, we always evaluate the project. This way we find out what we can do better next time. A good evaluation has space for both the positive elements and the things to improve. And from here on, we are ready for the next project.